Åh, fuck, hvor er det koldt, mand. Jeg kan sætte dem her uden at få kolde kugler. Nej, ja, det kunne jeg lagt. Ja, jeg er på. Okay, okay. Det, hvis nu du sidder og tænker, at det lyder... Det er fuldstændig åndssvagt, det der. Så spoler vi lige tilbage, og så tager vi den fra starten. Klokken er 6. Vi er på Horsens banegård. Det er Thure, og det er Simon. Og de skal ud og løbe kystruten fra Horsens banegård til Fredericia banegård langs kysten hele vejen. Turen den er 126,5 km. Og den går igennem noget af det vildeste natur, der er herhjemme, som er østkysten. Hele setupet for turen var, vi løber langs kysten, hvis vi kunne, helt nede på stranden. Det vil sige, at vi enten løb i sandet, eller klatrede over væltede træer, eller svømmede, kravlede ud i vandet. Jamen, jeg kan ikke se sekunder på det her. Hvornår skal vi starte? Nu er den 11 minutter over. Vi starter bare, når vi vælger, og jeg også der bestemmer. Ja. Han ved, hvor vi skal hen nu. Hvad siger du? Ved, hvor vi skal hen. Det er den vej der. Ja, vi skal ned der. Vi starter om 1 minut. Så er den 13 minutter over. Det må være. 7 plus 13, det er 20. Det er godt. Det er skide godt. Er du klar? Ja, jeg er klar. Vi er jo positive. Altså, negativt positive. Negativt positive, ja. To gange negativt. Åh, men... Men nu skal vi ikke starte med at stå og vente på en bil, ja. Vi skal jo røre her. Nej, ja. Er du klar, Tjum? Ja, jeg holder jo øje med... Yes, go! Vi er lurer. Woohoo! Fuck, hvor er det godt. Sagen er jo, at både Simon og mig, vi har løbet ultraløb i rigtig, rigtig mange år. Vi har løbet i bjergene, vi har løbet, hvor der var koldt, vi har løbet, hvor der var hamrende varmt. Så vi var sådan rigtig erfarne, da vi stod på stregen, og jeg tror, at vi begge to, på startstregen, jeg tror, vi begge to havde en idé om, at alligevel skulle vi ud og prøve et eller andet, vi aldrig havde prøvet før. Og det viste sig også at holde stik, fordi vi havde en fantastisk varieret og mega, mega hård tur. Og efterhånden, som vi kom ind i den, vi havde fra starten delt den op i nogle etapper, så vi ligesom kunne tage en bid af gangen. Og de var mere og mere forskellige, både fordi vi kom ind i nogle forskellige vindforhold. Vi havde siddet og nørdet lidt i om tidevandstabellerne i forhold til, at vi kunne ramme nogle af de svære stykker på et tidspunkt, hvor der ikke var så højt tidevand. Ej, vi løber den 14,5 nu. Hvad er det egentlig, okay? Den lige regner lidt ind, men om lidt så får vi mod vinden lige i hovedet, og så lidt længere hen her, der har vi en, hvor vi kommer i første gang. Vi skal lige have styr på det her. Ja. Det er lidt utroligt. Jeg bor 30 km herfra, okay, 35, og jeg har faktisk aldrig været her på det her stykke kyst. Det er mega fint. Man kan roligt sige, at Simon og jeg, vi er jo et umage par, som var mødtes på den her udflugt. Simon er... Han er meget mere konkurrencemenneske end mig. Han er også, altså hans krop, han kan løbe meget, meget stærkere og meget, meget hurtigere end mig. Jeg kan nogle andre ting. Jeg er sådan lidt mere op i hovedet, er nok lidt mere, at vi skal på tur-agtigt. Og heldigvis er vi begge to så erfarne, og vi kender hinanden så godt, at det bare var noget, vi kunne mødes i, og så ligesom sige, at vi er afsted for eventyrs skyld for den her tur. Vi har selv fundet på det. Det var meningen, vi skulle løbe en kortere tur. Kun et lille stræk, og så tænkte jeg, ej, nu prøver vi sgu den store tur, vi mødtes i det. Så det var sådan, det var vores projekt, vi havde fundet. Og det gjorde bare, at vi begge to havde en tur, hvor vi bare, altså hver kilometer var bare sådan, ah, fedt, det er hårdt, det skal det være. Men det er også mega fedt, og det skal det også være. Så vi fandt sådan ind i sådan et
drivvådt, iskoldt januar-eventyr for eventyrets egen skyld, som vi kunne kæmpe med, som om vi lå og kæmpede til et stort internationalt løb. Det, når jeg sådan tænker tilbage på turen, så er det helt klart, det der spændingsfelt af forskellige mennesker og overraskelser i forhold til, at ruten var så meget mere sindssyg, som den endte med at være, og at vi måske havde været en kendekål høne, da vi sagde, vi tager den bare der til januar, det skal også være lidt hårdt. Altså, det er fint at være senere, når man sidder og skriver sammen på Messenger, men når du så skal ud i det der iskoldt vand for 17. gang, og du ved, der er måske 18 gange tilbage, så er du sådan, men igen, når du har nogen at klamre dig til, som er så erfarne, som vi begge to er, så giver det bare et rigtig, rigtig stærkt skelet. Og det var det, vi pressede derudad, som sådan, gåstativ for to gamle slidte mænd, som bare skulle ud og nyde en lang, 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 lang og ond løbetur. Ej, kom, skal vi ikke tage ud og løbe? Det bliver mega sjovt. Ja, fandme ja. Det er for mandfolk. Det bliver vist først. Det er prologen det her. Det er forspil, Simon. Der er vi tilbage en 95 km. Nej, det er ikke så godt. 96 km, ja. 94. Fedt, mand. Ah, hold nok kæft, mand. Jeg kan kaste en dåseøl 94 km. Kan du huske, dengang vi snakkede sammen, før vi skulle afsted, så sagde jeg, at det her stykke, det er det nemme. Ja. Ja. Altså, bliver det let nu, eller hvad? Så skal vi ud og svømme? Nej. Det der, det ja, ja. Ja, det er vildt nok. Det er da vel på vej til det, er det ikke det? Nej, det er syret. Det er sådan noget. Jamen, vi stiller om til Poul Thomsen. Det er geologi. Geologi-time. Kendt dit lær, det er blålær det her. Kendt dit blålær. Fin og fin og blålær. Mm. Blålær. Mm. Så hvis du skulle lave juledekoration, så tag herud og find lær og gå op i skoven og find noget til at pynte med. For ja. Eksempel et bog og en krankvist. Skide godt, tak. Det kan vi så alle sammen huske til om 11 måneder, når vi skal til at lave juledekorationer. Ja. Så vejr er sikkert også fucking bedre, end det er nu. Det er mega fedt. Men jeg synes faktisk, at vi skulle overveje at lave sådan noget samtale-tv. Kan du ikke huske, der blev lavet sådan en, der er sådan en jernbane i Sverige, som tager sådan noget 48 timer. Ja. Og der var en, der filmede bagud i den, og så sendte de det på DR2. Det kunne vi lave sådan. Du er som en gazelle, Simon! I'm too old for this fucking. Shit, man. Se, hvem der kommer der. Det er mig. Hingsten fra Søhøjlandet. Sagen er jo, at vi har ikke nogen bjerge i Danmark, og det behøver vi ikke at lade som om vi har. Jeg plejer altid at sige, at kysterne det er Danmarks bjerge, og det gør jeg, fordi jeg har sejlet rigtig meget kajak. Jeg har også gået med min rygsæk både på øst- og vestkysten. Og det lå nok på en eller anden måde muret i baghovedet, da vi hoppede afsted på den her tur, at vi ville få et eller andet billede af noget, som vi ikke havde. Ikke helt havde forestillet os, vi kunne få så vildt herhjemme i Danmark. Og der blev vi bare
begge to fuldstændig blæst bagover, også bogstaveligt talt, fordi det blæste så meget, af hvor sindssygt udmarvende, strabaserende, farligt stykke natur, der ligger i østkysten. Og det, altså, hvad mere kan man bede om? Vi tager til løb i bjergene og i udlandet langt væk, flyver og hvad ved jeg, for at komme afsted. Og så stod vi i noget af det vildeste, som vi begge to havde oplevet. Få kilometer, altså jeg løb 2 kilometer fra der, hvor jeg bor. Simon, han var ikke mindre end hvad, en halv time væk fra der, hvor han bor. Så det gav sådan et helt ekstra element af positiv og mega hård overraskelse til den der løbetur, at vi kunne finde det. Det havde vi på ingen måde regnet med. Og det brugte vi så utrolig mange timer på at nyde ude på ude i det kolde vand og i vinden og over træerne og i mudderet på den her knap et døgn lange løbetur. Der er den der. Kan I se ham deroppe? Det er Simon, der er ved at finde ud af, hvad det er, han har sagt ja til. Nej, Thure. Jeg tror faktisk ikke på det der med, at det er helt vildt ufremkommeligt. Det ved jeg ikke, for hjemme i Silkeborg, hvor jeg bor, der kan man bare løbe på brede stier. Det kan vi også. Og lige hop. Gik du bare ud igennem det, eller hvad? Jeg hoppede bare ud der. Du kan se mine fodspor. Ja, jeg kan godt se dine fodspor. De går dybt ned i sådan jorden. Ja! Bevægung, ja! Simon benytter sig af taktikken Fyrung von Forne. Det er jo ikke tilfældigt, hvordan de prækker det her. Det er faktisk mega fedt. Ja, det er mega fedt. Jeg lige bliver vidne til, at Simon han får en spændstig erektion over blåler for fjerde gang, og vi har kun været i gang i 3 timer. Det er skide godt. Der er fandme gang i det. Simon han troede, vi bare skulle ned og løbe, ligesom hjemme i Silkeborg. Fuck, man. Er der lyd på det kamera, du har givet mig? Ja. Ja. Ja, det er godt. Det er mega fedt, det her. Det er fandme godt. Ja, det er sådan lidt vildt, det der blålæger, fordi det er jo... Man kan se, det er et landskab i bevægelse. Hvis du er så vild med det blålæger, så gift dig med det. Blålæger mig her, blålæger mig der. Han ved ikke, hvad der er godt. Hvad skal fandme det her? Det er sådan en OCR. Både Simon og jeg ved jo godt, at det er lidt sindssygt. Altså vi løber, vi starter tidlig lørdag morgen og sætter ud og løber 120 km, hvor vi har våde tæer og ikke særlig meget vand og mad, og der er ikke rigtig nogen medalje. Vi gør det egentlig bare for at gøre det. Det giver sådan et, altså jeg tror, man kommer lidt et mærkeligt sted hen i hovedet, når man sådan frivilligt gør det der. Det er jo det, kæresterne og møderne og vennerne, de siger, hvorfor gider du det? Hvorfor gør du det? Og afsted på sådan en tur der, så når man er indenfra, som Simon og jeg var, så får du svaret hele tiden af eventyret og af ruten og af den Marsbar, du køber i Rema og bare sluger, eller af ham, du møder, som siger, jeg så lige på Facebook, jeg kom lige ud og ville sige hej, må jeg lige løbe med jer i en kilometer, eller sådan noget. Det, altså på den måde, så bliver man, eller vi blev hele tiden bekræftet i, at det er fandme skægt det her. Det er fandme sjovt.
Det er også hårdt, men det skal det jo være. Altså ellers er det ikke. Det er ikke sjovt, hvis ikke det er svært. Så vil alle jo bare gøre det. Men vi fandt sådan hele tiden ind til det der med, at jamen, svaret kommer hele tiden. Jamen, det er sjovt. Det er hårdt. Det er en god historie. Om 10 år, når vi skal fortælle den til nogen, som sidder og siger, du har gjort hvad? Og sådan, på den måde kommer det hele tiden tilbage, og derfor er det et svært svar, eller det er et svært spørgsmål at få det her, hvorfor er det, du gør det? Fordi når du sidder i det, så tænker du ikke så meget over det. Noget af det, der tiltrækker mig ved de her ting og ved de her ture, det er netop, at man kommer sådan ind i en boble. Jeg har aldrig på sådan et løb, under sådan et løb, haft sådan en, hvorfor i alverden gør jeg det her? Fordi der er alt for meget at tænke over. Det har man for travlt til. Hvor meget vand har jeg tilbage? Hvor mange barer har jeg? Kan jeg komme hen til næste depot eller næste tankstation uden at gå fuldstændig sukkerkold? Så det er sådan en, jeg plejer at kalde sådan en boble, man kommer ind i. Og det er mega fedt. Du ved, der er ingen mobiltelefoner, der ringer, der er ingen børn, der skal hentes, der er ingen betalingsservice, links, som skal opdateres, for at så kommer der ikke en mail fra banken, eller ingen arbejdsmail. Der er ingenting, der er kun en rute, noget udstyr, og så at stoppe mad i hovedet. Og det er et fantastisk sted at være i den korte tid, som sådan et løb varer, eller sådan en tur varer i forhold til en hverdag, som er der hele tiden. Så det er ikke noget, der fylder særlig meget. Der er simpelthen for mange, der sker for mange ting til, at jeg eller vi overhovedet har tid til at tænke særlig meget over det. Vi skal tænke over, hvor meget vand vi har i rygsækken. Vi skal tænke over, hvor meget mad vi har, hvor langt der er til næste depot eller tankstation, hvor vi skal hen for se, om vi nu kan komme derhen uden at gå fuldstændig kolde. Der er simpelthen, der er alt for meget at lave inde i det der, som jeg plejer at kalde boblen, til at taske langhalm over, hvorfor det er, man er derude. Ja, nu kommer det den næste etape, det skulle være den svære efter sådan. Det siger de. Det siger de, ja. Det siger så meget, ikke? Der er lang tid til fod. For mig er det et super, super fedt sted at komme hen. Det er sådan en lille eventyrverden, jeg kan kravle ned i og være på besøg i relativt kort tid, 24 timer, hvad er det, i forhold til en hverdag, som er der hver eneste dag, hver eneste uge, hver eneste måned, i år ind og år ud. Og derfor er det, altså jeg får mere energi af sådan en tur og sådan et projekt, end det tager ud fra mig. Og selvfølgelig er det hårdt. Det ville ikke være sjovt, hvis det var nemt. Så ville vi finde et eller andet, der var endnu sværere. Men det der med at være på besøg i lidt kort tid i en verden, der er så simpel, og på en eller anden måde, så altså, det er meget basic, det man skal. Det er noget med noget varmt, tørt tøj, det er noget med noget mad, og så er det noget med at komme fremad. Det er sådan, altså det er fuldstændig, det er sådan næsten på en eller anden måde mentalt afslappende, når man ser det i forhold til den hverdag, som er der hele tiden. Og derfor jeg ender et gang på gang et sted, hvor jeg får endnu mere energi af det. Og hele vejen igennem den forklaring, så kommer svaret jo også på, hvorfor er det så, du gør det? Men det er jo af den grund. Det er jo fordi, det er sjovt, og fordi at der kommer så meget igen, som overskrider, at det så lige var lidt hårdere, at der ryger en stor tonegl eller to i en ny ernæg. Oh.
kommer til det, så er det lige sådan et bjergpas. Hvad sker der? Det er fedt. Det er mega fedt. Altså, det er virkelig. Kom, du må hellere lige udnytte alle lys. Planen var, at vi ville prøve at gøre det på under 24 timer. Vi vidste ikke, om vi kunne. Vi troede nok, vi godt kunne. Men der gik lang tid, før den var hjemme. Det var ikke før få timer før, at vi sådan lurede, okay, nu er den ved at være. Vi kommer rent faktisk under 24 timer. Så på den måde havde vi nok stablet et lille løb på benene, som vi skulle, som vi skulle gennemføre og vinde. Et løb, hvor vi kun var os to afsted. Men det fede var jo, at vi opdagede en rute, som bare ligger der. Jo, vi har løbet den på 21 timer og 36 minutter. Det er der yngre og hurtigere kvinder og mænd, som kan gøre endnu hurtigere, hvis de vil. Man kan også tage den om sommeren. Så kan du tage, så kan du løbe i badebukser. Det vilde, det spændende, det indbydende ved det er, den ligger der bare. Hvis man vil, så kan man bare tage den. Hvis man ikke er superløbere, som der er nogen, der vil kalde Simon og jeg, så kan man bide den over. Der er tre fantastisk gode etapper på cirka 40 km. Dem kan man dele ned i fantastisk gode, lækre 20 km etapper. Hvis man vil det, så kan du bruge lidt over en uge på det, men den ligger der. Man kan bare tage den. Man kan få præcis det samme eventyr, som Simon og mig fik, på sin helt egen måde, i sit helt eget tempo, og så få sådan en naturperle herhjemme, serveret fuldstændig kvitterfrit. Det er fedt. Koldt her. Ja. Svin, jeg er en term. Pænt til tørre. I solen. Skal vi lige gå den i gang? Ja, nu skal vi huske på den rigtig vej. Bak den op for slap, eller hvad? Ja. Og det er I2 til. Ja, du skal lige rundt om, så det sidste der. Okay. Sidste der, så højre var åben, sidste der var ude. Åh, jeg smører lige en umse. Ja, det er ordentligt. Åh, ja. Shit, den gamle er træt nu, mand. Men, når nu klør 5 har været dyppet i vidundercreme og kommer ned i dybet, så bliver alt godt igen. Det er nu, at hvis man er filmmager, så skal man lige overveje, om man har den der pixelerings... Ej! Det
kan ikke købes for penge, det der. Åh, Jesus, kineser. Så løber vi kraftedeme tilbage til Horsens nu. Oj. Ej, det håber jeg også godt for dig. Shit. Altså Simon, er der bedre? Ja. Nej, jeg kunne ikke rigtig skide. Så... Ja. Så det var jeg ikke... Jeg har lige været syd på. Nå, det er godt. Med cremen. Det var en stor oplevelse. Der er tæt derinde. Hvad siger du? Der er sæb derinde, hvis det er. Du må lige være kender. Må du se noget? Du får ikke nogen skolekvitter meget, hvis du ikke gør. 95 km. Det går godt. I takt med, at vi kom ind i, i ruten, så var vi tilbage i den der verden, som man kommer i, når man løber et 100 mile langt løb i bjergene. Vi stod og spejtede ud mod en... ud mod en pynt og havde det der sug i maven, der tænker, okay, jeg er faktisk rimelig busset nu, kan vide, hvad der sker om bag ved den der pynt, får vi vinden så meget i hovedet, at tempoet går vildt meget ned, kommer vi ud i iskoldt vand, sådan at kraften bare bliver suget ud af vores ben, eller hvad er det, der sker? Det er præcis den samme følelse, som du har til de der lange løb, hvor du sidder og, eller hvor du går og løber og tænker, hvad sker der, når jeg kommer over den der top, kan vide, hvad det er, der ligger der? Og det var, det gav et fuldstændig vildt element til en løbetur, ja, igennem min baghave, og ikke særlig langt fra Simons baghave. Det sad vi begge to og kunne slet ikke forstå, da vi var kommet i mål, at vi havde været igennem det. Også fordi det var meget hårdere, end vi havde regnet med. Lige pludselig, så er det slut. Fuck, hvor er det koldt, mand. Jeg er dræt som en gazelle. Jeg er hængsten fra Søhøjlandet. Trailhængsten fra Søhøjlandet. Har vi løbet 100 nu? Woohoo! Fuck, et hårdt stykke, mand. Sæt, det er koldt. Ej, det trækker lige fredet med mine tænder. Det trækker lidt tænder ud, ja. Øj. Mega koldt. Jeg ved ikke, om det var det hårdeste stræk, men det er lige før. Hold kæft, hvor var det hårdt det derude, mand. Dumme svin, en lorteskov, mand. Fucking spasser. Kommer Simon og Thure og løber. Vi laver lige en masse mudder til jer. Nu skal vi bare lave sådan 400 meter mudder. Nej, vi tager lige 7 km mudder. Jamen, det går helt vildt meget op og ned. Prøv at høre her. De synes, det er pisse fedt. Er det ikke, Simon? Jo. Ja, det er ikke kønt, men vi gjorde det. Jeg vil sige, både ruten og vi er vandt i dag. Fuck, mand. Fuck. Jeg må jo ikke komme til mig, da. Så, Bjørn, skal du have noget rør ved stationen? Nu er det op. Det er lige så smukke uger. Fedt. Fuck. Det er godt. Shit, mand. Det var hårdt nok. Hej, skat. Kom. Det var fandme hårdt nok. Holy. Cannoli.
Jo, godt nok. En led satan, Simon. Ja. God idé. Skulle man tage med at være en dårlig løber, hvis man ikke lige kunne... Okay. Tiden er. Tiden er. Ingen gang set en masse sekunder. 21 timer og 36 minutter. Bum. 126,5 kilometer. Bum. Ja. Og hermed er det bevist, at den kan løbes. Den kan i hvert fald hertil. Jeg var glad for, at jeg skulle til Skjærvæk. Mange, mange tak til Poul for inspiration. Ej. Godt, at man ikke løber den selv. Det var fedt. Det er crazy. Jesus, mand. Kæft, jeg er træt nu, mand. Jeg har også en god fornemmelse i kroppen nu. Vi håbede, at vi kunne gøre det under 24 timer, uden helt at vide det. Det lagde sådan det et spændingselement ind, fordi vi sad, der var ikke hjemme på noget tidspunkt. Og vi kunne godt se, at det ville i hvert fald tage de 24 timer, måske mere, måske lidt mindre. Vi havde hele tiden det der usikkerhedselement, og vi skulle ikke særlig langt ind i ruten. Hvad havde vi løbet? 3-4 timer før vi havde våde fødder første gang, og vi nåede ikke at få tørre fødder, indtil vi kom i hus og kom hjem og kunne skifte tøj. Og det gav bare et ekstra element til et i forvejen spændende løbeturs eventyr. At vi valgte at gøre det der, og selvfølgelig gjorde vi det. Altså, der er ingen grund til at gøre det nemt. Nu kan vi jo nu kan vi tage den om sommeren i badebukser, hvis vi vil det, fordi vi har taget den, når vandet det er iskoldt. Vi har prøvet det, vi har kravlet over alle træerne og mærket det der sug. En ting er, altså det er ikke én gang, man lige vader i noget koldt vand, som trækker specielt meget kraft ud af kroppen og ud af benene. Det er, når du gør det igen, og igen, og igen. Og det, der kommer på en tur, der er så langt, det er også det der usikkerhedselement. Okay, men hvis man ved, der er to vandpassager, så kan man godt lige klare det, når du er over den første. Så sætter du lige et mentalt hak, så er den klaret, så mange vi bare en. Men her, der, vi anede ikke. Jeg havde en anelse om, hvornår nogle af de hårde stræk ville komme. Og de hårde stræk, det er altså derude, hvor når vandet det kommer op omkring skridthøjde, så er det, altså, så er det rigtig koldt. Men det vilde element var det, de blev bare ved med at komme, og de blev ved med at komme, og de blev ved med at komme. Det løb, fordi det er sådan, det føles, men den tur, den blev bare ved med at være hård. Og grunden til, at den også var så vild, blev så vild en oplevelse, var, den blev ved med at være hård. Det er ligesom de gode, designede ultraløb i udlandet. Der får du heller ikke ro, før du er over målstregen. Og da vi kom ud forbi, jeg har et sommerhus, som ligger på ruten, hvor jeg lige kunne give min kæreste et kys på kinden, og der er sådan, der er ikke så langt tilbage, og jeg kender turen ud om Trallenæs og ind, og når vi bare runder Trallenæs, så er det ikke hårdt mere, så er det bare op på stien og ind derude, der kan man ikke løbe langs kysten på grund af noget mudder. Og det viste sig bare, at det var det aller hårdeste stykke, det var der, hvor vi fik allerflest tæsk af ruten, og da vi kom om i den der dejlige skov, hvor vi bare troede, vi skulle løbe ud af sådan en bred grusvej, der kunne vi ikke finde vej, fordi der blev bygget nye veje over det hele, og vi stod i mudder op til knæene, så det blev bare ved og ved og ved og ved. Det var super, super fedt.